Har I set den tegning? Hvor er den større overkultur at se? Hvem? Musole. I selv, du har online undervisning i nogen. Der er ikke gået i seng. Så lortet liv. Det er lortet familie. Er du træt af din uperfekte familie? Sol er en teenager på 13 år med kort hår. Hun er lige flyttet til en lille landsby også og begyndt på en ny skole. Det er ikke let for Sol at få nye venner. Hun har en bror, der gamer hele tiden. En far, som er lige blevet fyret og ligger ret meget på sofaen. En mor, der arbejder dag og nat og som hele tiden er på sin mobil. De skændes ret meget i hendes familie og bor i et rødt hus fyldt med flyttekasser på planeten Jord. De skal høre, jeg er blevet væk. Væk? Du er jo lige der. Væk fra min familie, din galaktiske storhed. De kan ofte være meget irriterende og uperfekte. Det var forfærdeligt, da vi alle var hjemme mod den første nedlukning. Jeg faktisk har tænkt mig, at den perfekte drømmefamilie, der altid smiler og bor i et pænt, rent og sejt hus. En familie, der er flotte, har succes og tager på spændende rejser. Og så tager se på mine tegninger og giver mig alle mulige lækre og dyre gaver. Så alle i skolen ville synes, jeg var super cool. Løgner, bedrager, taber, bummager! Løgner, bedrager, taber, fuckmager! Jeg elsker succes, og selv min navn er Vinnie. Vinnie er også vores navn! Nu skal du altså høre. Brok, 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 hvad er der brok? Lullemand, kom og hjælp! Min drøm og min barndom er blevet stjålet af det uansvarlige med. Folk sviner for meget, folk arbejder for meget, så de ikke ser på børns tegninger. Nu har du to chancer tilbage, før du bliver lavet om til stjernestøv og bliver opslugt af det sorte monster. Monster. Vi svæver frit i rummet, hvad en lyd er helt forstummet. Se den der stjerne i det fjerne. Hvor kommer vi hen nu? Og hvad skal der ske? Vi ender ikke. Bjørnetjenesten takker af for dette stjernestød. Auf Wiedersehen! Bjørnetjenesten!